Ja, ja, klart. Skal jeg fandme se Pedro Lindholm på dig? Hvad siger vi, chat? 1 ud 1 til 10. Okay, den får jeg. Ja, igen. Lige sgu, det er det eneste, jeg også dækker op for. Oh. Nej. Jamen, det er bare så irriterende. Jeg kan jo ikke se, hvem jeg styrer. Altså også fordi, de har hvide trøjer på. Jeg hader, når man giver spillere, der er pivringe, når man giver dem mulighed for at stå og time waste. Altså, jeg brækker mig over det. Nå, skal nu du lave en lobby og skrive det, så vi kan lave noget presspil. Det kunne være sjovt. Så sidder bare og kigger. Det er tiltet over sådan noget. Ja. Overvej, om vi skal prøve nogle random indlæg til Cristiano. Eller bare det der. Eller en, du hurtig, har jeg hørt. Ej, pas på indlægget. Åh. Oh. Lille gave der. Det er altså ikke hver situation der, man er så heldig. Jo, du får den nu. Ja, ja. Ah, det var blæst også. Eller hvad? De er også pisse heldige. Så har de lagt Cristiano på kanten. Hvis man skulle definere en time waster, så ved man da, hvad man skulle sige. Hvad der foregår? Oh, hvor det tilter mig, at man ikke kan skifte mand, fordi man ikke kan se noget. Nej, hvor rart, det mener du ikke. Helt ærligt. Hvad er det? Hvad skal man gøre så? Hvad skal man gøre for at få bolden i 2v2? Og pres. Jeg prøver at dække begge nu. Nu stopper det. Nu stopper det. Altså, jeg har aldrig tabt det så stort til nogen, der er så ringe. Hey, du har da stadig kun et rødt, ikke? Hey! 17. skud, så var der andet mål. Konge, mand. Hey! Det er varme, jo. Men bro, du har også Mandi på kassen. Altså, men de skulle ikke have gjort noget ved nogen af målene, skal lige siges. Men man kan heller ikke forvente noget. Der er frispark! Hvad? Ja, jeg overvejede en der at trække det røde, men jeg var sådan, ej, det vil jeg ikke gøre mod Jeppe, det her. Nu er der bare frispark i det, hvad fanden skulle man så gøre? Ej, ej! Det var deres første skud, de ikke scorede på. Respekt. Det var altså også ærgerligt, Messi og Ronaldo, de lige byttede plads. Let's go, man. Se! Nice. Nice, Jeppe! Hvad var den bagerst? Kom nu. Let's go, man. Se! Jeg ved ikke, om Messi kommer. Let's go, Jeppe, man. Hvor er det godt spillet. Jeppe, for helvede. Godt set. Jeg ved ikke, om der er. Det var der ikke. Sygt. Bum. God halvleg. Eller, det ved jeg sgu ikke om. Hvem er den? Er vi? Der, er 0, der står 0-0. Fint. Nej. Man skal tage chancen for at vinde bare. Ej, det er rigtigt.
Åh, det er godt lavet. Close, mand. Kan du bare skifte hurtigt til en højre ben og sprøv? Chong? Eller en Mbappe? Rød tegn nu. Over tider. om min finesse med Chong lige før, den var også rød, hvis det hjælper. Nice. God første kamp. Fantastisk, mand. Kom så! Last one for the night. Jamen lad os lige sørge for, at den her ikke kommer til i forlænget, og bare lige beam hurtigt. Hurtigt. Nu ved jeg ikke, hvor god du er til at implementere nye ting, gør. Men altså, hvis vi på et tidspunkt synes, de står dybt, og vi kan fyre sådan en tyskerbold der. Lad os prøve, altså. Jeg har aldrig gjort det selv, men vi kan godt prøve. Og så kan du få den her. Ja, det fik den meget godt. Højre. Håber jeg. Jeps. Hvis I ikke løber ud. Pak dig. Ja, det, vi kan ikke lave de der bolde op i midten. Det er det eneste, de dækker. Og det... Er det ikke offside? Nej! Jeg troede 100% var der, fordi det lignede, der var en bak over den anden side, der hang. Der var den. Nej! En gang i. Come on, man. Ja! Det skal være hurtigere. Der. Chris? What? Jo. Satser på dig med keeperen. Se der. Fuck, mand, altså. Spiller den. Altså, jeg kan da godt mærke, at du ikke har Bellingham og... og Pedri på midtbanen. Okay. Og det er kun ham, den hvide, der gør det. Prøv lige at mærke til det. Nå, boys, så er vi færdige for i dag. I må have det godt.